Hvad nu, hvis jeg fortalte dig, at hele den traditionelle idé om terapi, du ved, hvor en ekspert kommer og analyserer og reparerer en patient, måske er helt forkert? Tænk nu, hvis den virkelige kraft til forandring slet ikke kommer udefra, men indenfra. I dag dykker vi ned i en tilgang, der fuldstændig vendte op og ned på psykologien. Okay, så lad os starte med det allermest centrale spørgsmål overhovedet. Hvem er den virkelige ekspert, når det kommer til dig og dit liv? Helt ærligt, hvem kender dine følelser, dine drømme og dine oplevelser bedre end nogen anden? Svaret på det spørgsmål, det virker måske indlysende, men det er faktisk kernen i alt, hvad vi skal tale om i dag. Og her kan vi se kontrasten, sort på hvidt. Til venstre, der har vi den helt klassiske model. Terapeuten er autoriteten, eksperten, der stiller en diagnose og kommer med løsningerne. Men prøv så lige at se til højre. Her er et totalt revolutionerende synspunkt. Det er dig, klienten, der er eksperten. Terapeuten er der ikke for at fortælle dig vejen, men for at hjælpe dig med at finde din egen. Det er jo et fundamentalt skift i hele magtbalancen. Så, lad os lige få sat et navn på den her idé. Vi taler om klientcentreret terapi, og manden bag den var psykologen Carl Rogers. Og man skal forstå, at hans arbejde dengang i midten af det 20. århundrede var intet mindre end radikalt. Det udfordrede hele den etablerede nærmest medicinske model for terapi og satte for allerførste gang klientens egen oplevelse i absolut centrum. Det her citat fra Rogers selv, det rammer altså hovedet på sømmet. Det indkapsler den her lidt paradoksale, men dybe indsigt, som er kernen i det hele. Forandring starter ikke med, at man forsøger at lave om på sig selv. Nej, den starter med, at man accepterer sig selv, fuldstændig som man er. Det er først i den accept, at ægte, varig vækst kan begynde. Jamen, hvad er terapeutens rolle så, hvis de ikke skal fikse en? Prøv at tænke på det på den her måde. En terapeut er ikke en mekaniker, der skal reparere en ødelagt motor. Forestil dig i stedet en gartner. En gartner fikser jo ikke en plante, vel? Nej, gartneren skaber de helt rigtige betingelser, den gode jord, vandet og sollyset, så planten helt af sig selv kan vokse og udfolde sit fulde potentiale. Og det er præcis den rolle, terapeuten har her. Okay, den der idé med optimale betingelser lyder jo rigtig god. Men hvad betyder det helt konkret i praksis? Jamen det her, det bliver rigtig spændende. For Rogers kogte det hele ned til 3 helt afgørende kernebetingelser, som skal være til stede, for at væksten kan ske. Lad os se på, hvad de er. Og her er de så. For det første, ubetinget positiv anerkendelse. For det andet, empati. Og for det tredje, kongruens, eller sagt på en anden måde, ægthed. Og det her, det er altså ikke bare nogle smarte teknikker. Det er selve fundamentet for hele relationen. Det er jorden, vandet og sollyset, vi lige talte. Lad os lige tage den første. Ubetinget positiv anerkendelse. Det lyder måske lidt teknisk, men det betyder egentlig bare, at terapeuten accepterer dig fuldstændig og uden forbehold. Ligegyldigt hvad du deler, om det er vrede, sorg eller de allermest skamfulde hemmeligheder, så bliver du mødt med accept, ikke med fordømmelse. Og det skaber jo et utroligt trygt rum, hvor man tør være sig selv. Den anden betingelse er empati. Og her er det altså vigtigt at sige, det er meget mere end bare sympati eller medlidenhed. Det er evnen til virkelig at forsøge at træde ind i din verden og se den fra dit perspektiv. Man kan tænke på terapeuten som et spejl, der præcist reflekterer dine følelser tilbage til dig. Og når man føler sig så dybt forstået, så bliver det pludselig også muligt at forstå sig selv meget bedre. Og så har vi den tredje og sidste betingelse, kongruens, altså ægthed. Det betyder simpelthen, at terapeuten er et rigtigt menneske i rummet. De spiller ikke en rolle eller gemmer sig bag en professionel facade. Den her gennemsigtighed og ærlighed, den bygger en fundamental tillid og skaber en ægte menneskelig forbindelse. Og den er helt afgørende for processen. Okay, så nu forstår vi, hvordan terapien virker med de her 3 betingelser. Men hvad er det endelige mål så? Hvad er det egentlig, vi arbejder hen imod, når alt det her er på plads? Det helt afgørende her er, at målet ikke bare er at fjerne et symptom eller løse et enkeltstående problem. Det er så meget større end det. Målet er at opnå det, som Rogers kaldte selvaktualisering. Altså hele processen med at blive den mest fuldendte og sande version af sig selv og realisere sit fulde potentiale. Man kan se rejsen som en slags positiv spiral. Når du oplever at blive set og accepteret i et trygt rum, så fører det til større selvindsigt. Den indsigt fører så videre til en øget selvaccept.
Du begynder simpelthen at stole på at kunne lide dig selv, og den accept, den frigør så en masse energi til ægte, autentisk personlig vækst. Jamen, hvorfor er det her overhovedet stadig relevant i dag, så mange årtier senere? Det er det, fordi Rogers' idéer har efterladt en kæmpe veje arv, som rækker langt, langt ud over terapiens verden. Lad os lige se på, hvordan. Altså, effekten af de her tanker har været enorm. Først og fremmest styrker de jo individet. Det er dig, der er drivkraften i din egen forandring. Hele fokus bliver flyttet væk fra kliniske diagnoser og over mod menneskelig vækst og potentiale. Principperne har spredt sig til alt fra moderne coaching og ledelse til pædagogik. Faktisk danner de grundlaget for rigtig mange andre terapiformer i dag, og så understreger de en simpel, men utrolig dyb sandhed, den enorme kraft, der ligger i at blive ægte hørt og set. Så for at runde det hele af, så vil jeg efterlade dig med det her spørgsmål, som jo egentlig indkapsler hele essensen af denne her tilgang. Hvad nu hvis nøglen til din udvikling, til at løse dine problemer og til at nå dit fulde potentiale, slet ikke skal findes hos en ekspert eller i en manual, men allerede findes inden i dig selv?